jeg skal lægge tight. Ja. Brug noget, så går du selv. 1, go. Go. Har du den der? Ja, men der var en grund til at sige den der. Blå. Bare meget Ja, ret. scanner. Jeg siger det, så ved du det. Yes. Husk de der fields, der ligger på jorden nu. Dem skal man move ud af, ellers tager man nature damage, indtil du bliver suget i dem. Rød. Væk fra rød, lad søg. 2 lilla. Bare lad dit. Lilla. Gunner. Ja, range på gunners. Pas på minerne. Nu skal jeg glemme grøn. Blå. Med bomberne står der. Rød. Over på Vi lille. skal ind mod midten. Nej, vi skal ind mod blå. Ja, tilbage efter. Move ind mod midten. En numse smed sin tight. Vi skal hurtigt ned. Vær på mænd og armskum. Der er Der marken. var det. Grøn. Husk at gemme cooldown. Husk at interrupt the water rises. Brug nogle selv cooldowns der. Drop, kom nu. Split. Raw. Kom ud på ST. Hopper ikke cooldowns også. Få med en arms nu. Kom nu helt ud. Det der blå på jorden skal I heller ikke stå i. Det er healing rain jo. Med stød i. Lol. Jeg har rally cry op. Kom ned med det sidste. Så snart togene kører, går vi ind mod midten igen. Så kommer der tog på grøn og lilla. Yes. Kom ind og stå ind imellem blå og rød. Kan vi hurtigt her? Får vi likes op på vores side? Vi har jo boss jo. Ja, ja. Ind mod midten. Ind i midten helst. Cozy, få ham op. I rest Cozy. Jeg er på vej. Husk bare at fyre second pots, når det passer jer. Cannon. Over nok Jeg cannon ligger rings. over bag 2. Men du kan godt tage den, Cozy. Du har the rest over. Pas på bomberne. Væk fra blå. Væk fra blå hurtigt. Bare løb det ind, den er kav. Væk fra blå. Væk fra blå. Nice pull. Der kommer lilla med et. Du synes, det er lilla. Misdirect. Og så... Hvad er den startet? Væk fra rød. Væk fra rød alle sammen. Kom over blå. Væk fra blå og rød. Han er snart ingen dør. Kom, Væk fra grøn. Væk fra grøn. Navnet på blå. Væk fra Over på rød. blå og Over lilla. på rød. Ja, det er nemmere at sige, hvor vi går hen her. Ja. Når der kommer to, ja. Ja. Ranges på gunner. Hvis du har en tight numse, så... Range Hvad har jeg ikke endnu? Range Tight. på gunner. Tight numse. Her i for spirit. Hvad er den startet? Jeg har først interrupt på fireman der. Væk fra rød. Hurtigt. Næste. Hvem har næste interrupt på fireman der? Kom nu, dreng. Den bliver ikke taget. Dræb man at arms interrupt den. Nej, jeg tog også en der. Så. Det er fint. Pres, Nej, pres, nej, pres. ja, det var... Ja, jeg skulle også tage selv. Du var med der, men... Det er fint. Pres, pres, pres. Ja, det er nok, jeg skulle også tage selv.
Brug en tonic, gutter. Hvis der er. Jeg popper tegn om 5 sekunder. AM kører nu. Jeg gemmer den. Nej, jeg bruger den nu. Væk fra lilla og grøn. Kommer jeg til begge sider. Er nogen, der vil have en hæve? Gunner på grøn. Green. Vent til efter at... Gunner på begge Væk fra blå. Skyd igennem. Blå, væk fra blå, væk fra blå. Væk fra blå. Ja, Grill, ikke dig. Nej, men der kan du se noget, tror jeg. Jo. Pas lige på bomber. Begge hvis I får det der på jer. Så må du komme efter her. Jeg smooth bossen over lidt. Der er en til kanon op nu. Væk fra blå. Pas på bomberne. Der står også lige oppe på bomberne. Væk fra bomberne. Tanks. De er ved at springe nu, når det kommer en pil over, men de er ved at springe. En herovre. Ja, du står i noget lort. Husk second pot, hvis ikke husker. Gør det. Står der noget lort? Bare for mig op, hvis det er. Jeg har 2 næste. Jeg står ikke noget lort. Jeg har bare en bugkeeper på Ja, eller noget. press fury. Væk. Bare gå sammen og dræb bossen. Gå sammen på lilla. Gå sammen på lilla. Alle på lilla. For mig og en lock, der ikke lige kunne. Væk fra blå. Pas på jorden. Løb rundt om lock. Bare bliv på bossen. Det er Klein, det kan så kan jeg også igen. Ind på rød bagved. Ind på rød, på rød, på rød, på rød. Kom over på rød. Smukt. Nice, nice. Sweet. Ikke om vi vil kalde det smukt, men det var udmærket.